Hej alle sammen, jeg hedder Gitte. Jeg har sjov med blomster.dk, og jeg har også YouTube-kanalen Sjov med Blomster, hvor jeg viser forskellige ting og sager, hvor man binder forskellige blomster og buketter og laver dekorationer og sådan noget. Hvis nu I gerne vil se mere fra mig, så skal I trykke på den lille røde knap hernede, hvor der står abonner, og tryk på den lille knap, hvor der er en lille klokke ved siden af, og hvis I gør det, så får I en besked næste gang, jeg lægger en video op. I dag der vil jeg vise jer, hvordan man laver en bogbuket. Det har jeg set inde på nettet, der er nogen, der søger oplysninger om. Det er jo ikke lige den mest festlige anledning, men det er jo så også ting, man skal bruge blomster til. Så det er det handler om i dag. Først vil jeg lige vise jer på tavlen, hvad det er, vi skal i gang med. Når vi laver en almindelig buket, så er det, at vi binder det ligesom en vifte, hvor alle blomsterne har den samme længde. Men nu skal vi til at lave en bogbuket, og det vil sige, at vi har en blomst i midten her, og så trækker vi de andre blomster en lille bit smule længere ned, hver gang vi sætter en. Og det gør simpelthen, at vi bedre kan se blomsterne, når de ligger på gulvet. For det ville være så synd, at man havde givet en masse penge for nogle blomster, som der skulle ligge ned på et gulv. Og så kunne man kun se halvdelen af dem, fordi det var bundet som en almindelig buket. Så det er faktisk det, vi skal i gang med nu. Allerførst så skal vi i gang med at ordne blomsterne. Og jeg har været ude og købe et par bundter roser. Og ved at ordne blomsterne, der mener jeg, at jeg fjerner bladene nederst på roserne, sådan så vi kan binde uden at få blade eller torne i bindingspunktet. Og det gør vi så på alle blomsterne her. Især roser, det er jo slemt til at have torne. Dem vil vi helst ikke have i hænderne. Så der kører jeg lige hurtigt en kniv henover for at tage tornene. Og så nogle gange så har de også torne på undersiden af bladene, og de er ikke sjove at få i fingrene heller. Så. Sådan. Sådan her. Så købte jeg også lidt grønt. Og der tager jeg også lige og fjerner de nederste af bladene. Så hvis jeg allerede nu kan se, at jeg vil bruge nogle af bladene lidt forskelligt i buketten, tage lidt længde af for eksempel, så tager jeg allerede det med det samme. Nu har jeg taget og købt lidt efterårsløv. Det passer meget godt til årstiden nu. Og så var jeg også lige lidt i haven igen. Og har taget lidt fyld fra en egeføj her. Fordi når vi binder borgerbuketter, så ligesom for at få buketten til at stå lidt op på gulvet, så skal vi bruge noget fyld. Og det kan vi gøre med sådan noget her. Det fylder godt. Og der tager jeg simpelthen bare fjerner det nederste, så jeg ikke får blade under bindingspunktet igen. Så.
godt begynde. Jeg vil lige sætte den op. Over, så vi kan se. Og jeg starter med at lægge bunden. Og det er at lægge noget grønt her nederst. Sådan der. Så lægger jeg en blomst. Kommer lidt fyld imellem. Sådan der. Og se, at jeg trækker ligesom blomsterne lidt ned. Når jeg laver det her, så gør jeg det selvfølgelig i en spiral. Og hvis nu, at jeg ikke ved, hvad en spiral er, så er det, at man tager blomsterne og lægger et kryds. Og lægger en blomst i midten. Sådan der. Og så arbejder man ud fra det. Sådan så, at blomsterne altid kører den samme vej. Det er faktisk lidt ligesom en tornado. Eller hvis du har et helt vred spaghetti, og så lige twister dem lidt. Problemet er, at det kan man ikke rigtig gøre med blomster, for de er jo ikke helt jævne, ligesom spaghetti er. Så den kan man desværre ikke bruge på dem. Men så kan man se, at den ligesom kører rundt i ring her. Blomsterne. Så det er simpelthen, hvad vi gør, når vi binder en buket. Og det er lige meget, hvad for en buket vi binder. Der skal vi altid bruge spiral. Og så kommer jeg lidt grønt imellem her, for at give lidt fylde. Både for at få buketten til at se ud af lidt mere, sådan så man ikke skal købe for flere tusind kroner blomster, men man godt kan nøjes med at komme lidt grønt imellem. Men også fordi, at så kommer buketten til at, ligesom at stå lidt op, når den ligger ned på jorden. Så trækker jeg blomsterne stille og roligt, så de bliver lidt kortere end de længste her hele tiden. Sådan der. Og nu kan jeg allerede fornemme, at den begynder at stå lidt op på buketten. Sådan der. Og så klipper vi her på noget. Der klipper vi skrå
der. Sådan laver man en borgerbuket. Og her kan I se, at snoningen er med spiralen her.